Hej med dig. Hvis du er ligesom mig, leder du altid efter måder at støtte din krop på og føle dig bedst muligt tilpas. I dag dykker jeg ned i et af Danmarks mest populære kosttilskud, Evitrol-kapsler, og hvorfor så mange mennesker tilføjer det til deres daglige rutine. Evitrol er ikke din gennemsnitlige multivitamin. Det er fyldt med vigtige vitaminer, mineraler og kraftfulde planteekstrakter, alt sammen nøje udvalgt for at hjælpe din krop med at trives. Tænk på det som et lille boost til din energi, immunforsvar og generelle velbefindende. Især på de dage, hvor livet bare ikke sætter farten ned. Lad os se nærmere på det. Vitaminerne og mineralerne i Evitrol arbejder sammen for at støtte dit stofskifte, holde dit immunforsvar skarpt og sikre, at din krop kan komme sig efter stress. Samtidig tilføjer de naturlige planteekstrakter et ekstra lag af støtte. De hjælper dig med at føle dig mere afbalanceret, fokuseret og klar til at tackle, hvad end der kommer din vej. Nu ved jeg godt, at kosttilskud ikke er magi. De erstatter ikke god mad, søvn eller motion. Men for mange mennesker er Evitrol den lille ekstra fordel, der udfylder hullerne og hjælper dig med at holde dig på toppen af dit helbred. Hvis du overvejer at tilføje Evitrol til din daglige rutine, skal du sørge for at tale med din læge først. Især hvis du har eksisterende helbredsproblemer eller tager anden medicin. Sundhed er personligt, og hvad der virker for en person, virker måske ikke for en anden. Så er Evitrol det værd? For mange er det blevet en betroet daglig partner på deres rejse mod velvære. Hvis du vil give dit helbred et velovervejet skub, kan Evitrol være lige det, du leder efter. Bliv nysgerrig, hold dig sund, og så ses vi i den næste video.